Tak, Jonas Steinemark Larsen, for den dejlige udfordring, du har givet mig. Du ved jo, hvor højt jeg elsker iskoldt vand, så derfor så er det ikke noget problem, det her. Vejret herude i Blåvand, det er cirka temperaturen på omkring 8 grader. Og vandtemperaturen, det tør jeg slet ikke tænke på, hvor koldt det er. Ja, lad os bare få det overstået. Det var ikke ret slemt. Lad os få givet den her vanvittige udfordring videre til Fyn. Lad os se, om de er nogle kyllinger derovre. Jeg vil hermed gerne nominere onkel Henrik Iversen, onkel Jon Iversen og Jesper Steinemark Larsen. Dem vil jeg gerne se i baljen inden på 48 timer. Ellers skylder de mig den største is. God fornøjelse.